Hej igen. Jeg vil prøve at spille FIFA Street, men der er gået hack i min Xbox, så der er rigtig dårligt på mit fjernsyn. I kan lige se det nu. Der er kommet sådan en der stor en, fordi der er nogen, der har hacket den, men jeg prøver alligevel. Men jeg skulle prøve at spille FIFA Street, som der er her. Og jeg har prøvet at spille det før, jeg må sige mine venner, men det er ret sjovt, synes jeg. Jeg prøver nu. Jeg sætter lige computeren herovre, så jeg kan gøre det. Så går man til FIFA Street. Så prøv at se, det er helt galt med min fjernsyn. Men man kan stadig godt spille det. Og det handler om, ligesom fodbold, bare sådan noget, hvor man skal lave tricks og sådan noget. Men jeg prøver mig lige frem. Stop. Man skal trykke der. Okay. Hvad for en synes I, jeg skal til? Jeg tror, jeg tager penne. Jeg skal være okay. Og jeg skal spille mod lorthold. Fuck, det er helt galt med min fjernsyn. Fuck! Hvad fanden spiller det her måske? Ikke lort, men det er lidt svært. Kom, jeg slipper. Så. Nå, vi kan jonglere. Fedt. Jeg prøver det. Jeg kan ikke lide spil. Er nu bolden for helvede? Det er spændende. Ej, det var simpelthen. Jeg spiller kun én kamp, og så slutter jeg den her video, men det bliver alligevel sådan 2 minutters, 3 minutters måske video. Ej, hvor dårlig, mand! Det er så svært. Jeg har kun prøvet det 1 gang før, så jeg er ikke specielt god. Øj. Kom nu. Kom nu, jeg skal nå det. Den så. Okay, men nu slukker jeg lige videoen. Men vi ses senere.